Du projicerer dig selv med had og kærlighed. Disse følelser tænder og slukker afhængigt af dine forhold. Gennem oplevelserne sviger og ophidser de dig og provokerer os andre. Når du ser tilbage, har du en eller flere fortrædelser. Dette er et mønster af din følelsesmæssige turbulens. På et tidspunkt introduceres eller forstærkes negativ editer af dine reaktioner. Hvad har du lært af din negativ editer, der tjener dit laveste gode? Materialisme er tilstrækkelig eller rigeligt, men du er stadig utilfreds. Dybt inde i et uhellet traume dvæler det og gør dig smertefuldt i dag, hvilket nogle mennesker bemærker, at du bærer det på dit ansigt. Frygt, tøven eller begge dele forhindrer dig i at fortælle. Det virker sikkert at gøre ingenting. På trods af din fortid var grusom eller uretfærdig, er det kun dig, der kan møde denne indre kamp. Du var så ung dengang og ønskede ting i livet. Senere har du indset, at noget ikke er din opmærksomhed værd. Uanset længden af dine karmiske cykluser, har du stadig ikke et fuldstændigt billede af, hvad der opildner dine ønsker. At udvælge en eller flere ingredienser er udfordrende, da du er tilbøjelig til at leve i det ydre selv. Du skal træde varsomt omkring din hensigt. Den menneskelige handling har distanceret dig fra den menneskelige berøring. Dit liv har også en falsk følelse af formål. På grund af din opvækst har din idé om kærlighed givet dig et logisk, praktisk eller pragmatisk kærlighedsudtryk. Samtidig er din sjæl fragmenteret af betingelser. Kærlighed skal bare være kærlighed. Det er ikke en indkøbskurv. Hvorfor plette kærligheden med din dømmekraft? Du ønsker måske at forblive den samme, især for alle de gode ting i livet, men din indre verden udvikler sig, som du ikke er opmærksom på. Du har set på dig selv fra et eksternt synspunkt og gået glip af dybden, der er under alting. Som dine følelser komplicerer dit sind, er din livssituation det også. Du kæmper i polariteten som at være fræk eller dydig. Din tilfredsstillelse, der fylder den mørke del af din sjæl, taler også højere end dine ord. Ved at tillade din negativitet at fremme i din indre verden, bliver de ydre kræfter, for eksempel tendenser, ved med at kontrollere dig. Hvem er du blevet? Uden indre kvalitetsværdier er dit tomrum blevet større. Dette er tiden til at være stille og lytte med enkelhed for at lære en dybere side af dig at kende. Betinget liv knytter sig til dig. Ved ændring eller fjernelse forsvinder din lykke. Dette er skrøbeligheden af din eksistens, at leve i din overfladiskhed. Du er blevet lært at konditionere hele dit liv. At indse, hvordan du gør det, er nøglen til at sætte dig selv fri. En eller flere masker, som du bærer, har påvirket dig til en nedadgående vej. For at forstå dette, skal du blotte alt med fuldstændig ærlighed. Der er ingen nem udvej. Når tegnene på ubehag, stress, angst, frygt og undgåelse udløser dig, nedbryd hver barriere, der har maskeret sandheden om dig. En sand forvandling skal starte indefra. Kærlighed har angiveligt ingen grænse, men du kan lide forventning, som gør kærlighed urealistisk, som at jagte en fantasi. Du kan ikke benægte, at kærlighed får mennesker til at være mennesker. På trods af mørket i kærligheden er der ingen skam at have en sund, enkel kærlighed. Kærlighed behøver ikke at være kompliceret som din. Du giver det hele for at få et forhold til at fungere. Hvis det i sidste ende, på grund af et eller flere brudte løfter, ikke lykkes, så bliver kærligheden til vrede eller had. Senere, på en uforløst måde, vil det at gå videre ikke helbrede din karma, som er bestemt til at gentage. Til sidst må du stille spørgsmålstegn ved, hvordan du elsker, fordi det afspejler et eller flere af dine forhold.